Er de bekendt med en aftale, Gordon skulle indgå med Svend og Hjalmar? Er de bekendt med en aftale mellem Gordon og Hjalmar? Hvordan kom de i forbindelse med Hjalmar? Var det gennem Gordon? Kan de se det her? Det her, det er anklageskriftet mod dem. Bestikkelse, smugleri, røveri, rufferi, overfald, mord. Korpset er i besiddelse af stor loyalitet, hvis den er gensidig. De er hermed sigtet i sagen mod Svend og Hjalmar.